halv 14 dage ad gangen, og det er så blevet udsat og udsat og udsat i 10 måneder. Deres firmaer, de er ved at gå ned, deres familie er ved at gå ned, så de vil ikke mere. Nej. Men det finns kun en måde at stanse krigen på, og det er, at nægte at blive soldat og militær. Ja. At soldater nægte, at det ikke nægte at blive det. Man skal ikke røre ved et våben i det hele taget. Totalt nægte. Ja. Og selv om man bliver skudt selv, det er lige mig. Ja. Ja. Ja, no, derfor at du siger det der med krigens ophør. Min oplevelse er, at det er først den dag, at krigen ophører inde i vores egen hjerne. Mm. Altså de tanker og de der ting, der sker herinde. Ja. Det er først der krigen. Altså en ting er, hvad der sker derude, men den er værre den herinde, fordi det er den, der skaber det derude. Så vi skal ligesom ind og have årsagen til krig. Det er den, der skal fjernes først. Men det, det har jo også med flokbevidsthed at gøre. Fordi at vi er jo suggererede i samfundet til at alle skal hjælpe i militæren og at blive soldater. Vi suggererede, men så skal man frigøre sig fra flokbevidstheden og tænke selv. Og det er så enkelt. Det er kun at nægte at blive militær eller soldat. Det finns ikke annen vej til fred. Oavsett vad det sker. Så hvis man er inställd i bön på godommen, så vill det bästa ske. Och selv om man blir dræbt, så är det ikke det bästa. Alltså man ska inte vill man aldrig någonsin mer komma att uppleva den situationen. Men här i alltså att den form för krig och sånt där, det sådan jag läste här i hvad det hedder, ud og se med DSB, jeg rejser jo mest med det offentlige, der har de fået en fotograf, som i den grad rejser rundt til de forskellige lande, hvor der er krig og sådan noget. Og så er der et eller andet sted, og jeg kan ikke huske, hvor det er, fordi der sker så mange steder, men hvor de har fået gået hen til familier med børn, og så spørger de den ældste, om de vil gå i krig og sådan noget, og hvis de siger nej, så bliver de skudt, og så går de til den næste lillebror der, som så bliver skudt, og han siger nej, så er der så en af dem, der ligesom ser de ting, de oplever de ting, de bliver jo ikke holdt udenfor, der så siger ja, og det var dem, han så var kommet i kontakt med, hvor for hele tiden at komme i kontakt med dem, så fik han fat i en bold, begyndte at spille fodbold med dem, og så der kom barnet op i dem, og de kunne lege, men lige snart, at de var færdige med at spille, så kunne han se, at de var fuldstændig ødelagt, de der børn. Fordi forældrene var også blevet skudt. Så det var virkelig, enten, og når man er, altså de er jo helt små, de der drenge, og de har fået skudt alle de der større. Altså det er det mest rædselsfulde, jeg nogensinde har læst, altså, at de den måde tvinger. Jeg kan også huske, de har gjort det i Sydamerika på et tidspunkt, men der var det voksne, der simpelthen skulle skyde de andre rundt omkring sig, for at deres familie ligesom kunne overleve, ikke? Men at det også sker i dag, at man bruger børn på den måde, altså dybt chokerende. Men heldigvis så fører udviklingen os ud af flokbevidsthed. Ja. Vi bliver alle sammen individer. Mm. Og kun som individer kan vi få kosmisk bevidsthed. Men det var helt klart frygt for at blive skudt af de der små børn. Ja. De lod sig værve, ikke? Ja. Nå, jeg har ikke lige forberedt spørgsmålet, men nu siger de vel bare højt, at jeg synes, det er utroligt befriende, at du har introduceret de her begreber, og du understreger jo, at det er vigtigt, at vi husker på, at det er generaliseringer med pragmatikere og idealister. Men det har bare været så forløsende for mig at kategorisere alligevel, fordi så kan jeg pludselig slappe af i hele forståelsen af, forskellen på tilgang til det her lysende visdom, vi står med. Ja. Blandt andet i min egen studiegruppe har vi jo haft sådan forskellige tilgange til det. Og nu kan jeg sådan bare for mig selv lige roligt sådan se, okay, jamen det er der, vi står. Ja. Og så jeg vil bare sige tak, fordi du har hjulpet mig med til at sætte nogle begreber på, fordi så kan jeg ligesom komme ud af min forvirring og sådan bare sige, nå ja, jamen det er den tilgang, man har, og så er det det. Og det vil selvfølgelig ændre sig, og det er jo forskelligt fra menneske til menneske, men i hvert fald
så er det de forskellige udgangspunkter, der er. Og det er jo helt naturligt, fordi vi er jo ufærdige på alle mulige måder. Og, for mit vedkommende, så er jeg jo rimelig klar over, at jeg er idealist. Og det har jeg jo ikke bare været i den her sammenhæng, det har jeg jo været i alle andre sammenhæng, jeg er kommet i mit liv. Så jeg er jo som persontype altid den, der vil det tilgang på den måde. Ja. Men det har jo så betydet, at jeg jo i min egen selverkendelse også siger, okay, så er du jo så den, der kan risikere at blive fanatiker, eller frelst, eller hellig over andre. Så er det for mig følelse, energi. Ja, og det er jo der, jeg skal være opmærksom på, at jeg ikke falder i en grøft. Så, så i stedet for at pege på, at de gør forkert, og de gør forkert, så er det jo min bevidsthed om, hvordan holder jeg mig på ret køl i det her tilgang til det. Så utroligt dejligt skrift, som kun kan anbefale at tage eksemplar med af din lille oversigt her. Tak for ordet. Ja, det var godt. Jeg har haft et stort dilemma i forhold til retfærdig harme. Fordi siden den her sag den startede med den splittelse mellem instituttet og firekløver og alt det her, der har det påvirket mit eget liv, fordi jeg har jo ikke kunne forstå, hvorfor de har kunne gøre det, de har gjort. Og på en eller anden måde, så bliver det jo noget ældgammelt, retfærdig harme, som så har påvirket mit liv i flere år nu. Okay. Og det kan jo ikke undgås at blive retfærdig harme, fordi man tænker alligevel, når det nu må være instituttet, så må de da vide, hvordan de skal gøre tingene. Men de gør det ikke. Nej. Så jeg føler jo, at jeg har ret til, det har jeg følt i mange år, at være vred over tingens tilstand. Så mens jeg har været vred og hele det begreb med retfærdig harme, så er der jo sket noget med mig i alle de år. Fordi jeg er blevet påvirket i den grad, så jeg til sidst har måttet indse, at der er ikke noget dem og os. Folk kan ikke være anderledes. Jeg skal slutte krigen i mit eget indre. Ja. Så den påvirkning, der har været siden splittelsen gik i gang, den har påvirket mig så voldsomt, så jeg til sidst stod, og det er først sket for 14 dage siden, hvor teori er blevet egentlig til virkelighed inde i mig. Ja. Men jeg vil bare nævne det, fordi det der retfærdige harme, vi kan jo ikke undgå at blive ramt af, at når tingene, specielt når det er lige i centrum af sagen, altså den nye verdensmoral, udgår det sted fra, og så lige det sted. Så der må jo være en mening med... Ja. Men jeg vil bare sige det, fordi det er noget, der har fyldt rigtig meget i mit, at det der med retfærdige harme, jeg tænker, at andre kender til det der, der er et eller andet, der er helt galt. Men det er jo ikke dem og os. Så vi skal jo løse det her på en eller anden måde. Det er jo godt, at det alt sammen sker nu. Ja, præcis. For nu har det ikke nogen betydning, for mennesker er ikke mottagelige for den kosmiske verdensbilde endnu. Ja, det har jeg sagt længe. Jeg er glad for, at det ikke er mere udbredt, end det er nu. Nej. For det vil være pinligt, hvis det... Men det går jo den. Ja. Men jeg tænker jo, at det er forsynets plan med det hele. Altså, det nytter jo ikke någonting til med rettferdig harm eller det der. For forsynet har ju fullständig kontroll över det hela. Och så kan man spørre sig, varför sker det? Det är för det att det manglar erfaringar. Och visst det manglar erfaringar, så må ju människa ha möjlighet att få de erfaringer, och det må ha möjlighet att utvidga sin bevissthet, så att man kan, en skälneämne kan utvecklas och bli tydligare. Så jag menar att själv om det går ner i backe tillfälligtvis eller medeltidigt, så är det kun det kommer igen, och så kommer det på den riktiga mål. Men det är bättre att det sker nu, för man kan inte springa över de erfaringarna. Det går inte att springa över. Alltså, jag menar att det Gud visar oss, det är att sådant här ska det inte göras. Och så ska vi aldrig någonsin mer i framtiden göra detsamma, alltså fältägelse.
Og det er det som er den gudomlige plan med det, som jeg ser. Vi mangler erfaring. Ja. Ja, altså det, det som Per siger, det er jo det springende punkt. Altså der var sådan et citat med Martinus med, at man er vant til at have skæbnetyngdepunktet forskudt for sig selv. Altså derude. Vi har en synsfaghed, når det kommer til os selv, og så projicerer vi ud i verden, og det gør vi. Det er ikke engang noget, altså, som, hvor man er specielt dårlig. Vi har bare en synsfaghed, og det er jo det der med, at vi kan bedre se splinten i den salme, men ikke bjælken i sit eget. Og så hele livet, eller den åndelige udvikling, går ud på at hente skæbnetyngdepunktet ind til sig selv. Så alt, hvad man ser derude, også Putin og Trump og alle de der, man projicerer negativt på, det er sig selv. Og jo mere man kan se sig selv i dem, at det virkelig er et spejl, så henter man det ind, og så tager man ansvar. Men jeg ser det også som, at det er læremidler. Ja, alt det, der sker i middag, er Guds læremidler, for at vi skal fortsat spise av kunskapens træ. Præcis. For at vi skal lære os at skelne mellem ret og forkert. Jeg tror også, alt det, der er sket her, det er en forceret udvikling, som i virkeligheden er en velsignelse. Yeah. Fordi vi bliver meget skarpe på, hvad er det rigtige, og hvad er det forkerte. Ja, nemlig. Ja. Men samtidig, så er det let, at man gør det til noget personligt. Mm. Og jeg mener, det er ikke personligt. Det var nogen som... man kan få motreaktioner som... Jeg kigger en gang på det selv, og hvordan er sammenhangen mellem det selv og det som sker? Mm. Ja, men som jeg ser på det, så jeg behøver ikke involvere mig i krigen i Ukraina eller Gaza eller noget så. Men alligevel så synes jeg, at det her er vigtigt. Mm. Det er ikke for min egen skyld. Altså, jeg lever et nogenlunde godt liv, som er velsignet. Altså, jeg har det meget godt, men jeg synes, at det er så vigtigt, for det her er jo det som det Guds gave til hele menneskeheden. Mm. Og det er jo det, som indeholder livsmysteriets løsning. Og så kan man ikke... Så blir det også forkert at tige still og lære det som det ikke er noe. Mm. At kun gå videre. Ja, men det tilhører det dertid. Men sådan er jo det ikke. Altså, vi har alle sammen, om man er interesseret om Martinus analyse, så har vi et ansvar at påtale de falterelser. Men det skal man kunne gøre orden at man infekteres av helibrid. Og så har man gjort det som er muligt at gøre, og så er resten overlatt til forsyn. Ja. Synes du, at man kan sige, at udlevelse, Martinus taler meget om udlevelse af ufærdige sider, at det er en nødvendighed? Udlevelse af ufærdige sider, ja. Skulle være en nødvendighed. En nødvendighed. Ellers ser man ikke lyset. Ja. Altså. Ja. Og der ligger vel også en hvor jeg forstår, at man... en mulighed for tilgivelse. Ja, tilgivelse er jo... Altså, noen ting som har blivit forkert, der finns jo alltid mulighet att göra det rätt igen. Gör det gott igen. Mm. Den muligheten står ju åben. Men så ska man vara åben för att reflektera av tingene. Och reflektera av vad som är det riktiga och vad som är det förkert. Og kan man ikke det, så må man gøre erfaringene. Så er det livets hårde vej. Ja, skal vi holde det her? Jeg tænker, vi holder kaffepause. Så går vi videre kl. 11. Jeg holder selv foredrag om fred. Vejen til freden. Om vi kan finde ud af sådan noget. Hvad især. Men altså 40 minutters
Kaffepause, snakkepause, tepause, eller hvad der nu er, skal gøres. Tepause. Til klokken 11 starter vi igen. Okay.